den situation, som de fleste kunder nok kan genkende, når de kommer i deres bank, det er, at de kommer over og sidder ved et skrivebord, hvor en ting er sikkert, det er, at rådgiveren sidder i den bedste stol, og du som kunde får den stol, der nu er kundestolen. Du sidder samtidig måske og kigger op i ryggen på en computer og siger, hvad er det egentlig, der foregår der? 30.6, men så skal vi først vente. Helt det billede vil vi godt lægge lidt væk, så vi siger, at den ligeværdighed, der er, det er, at vi sidder på den samme bane, og hos os er det i cafémiljøet, enten ude i miljøet eller i nogle tilstødende lokaler, hvor vi har den diskretion, der nødvendigvis gøres på nogle møder. Og det vil sige, at skal vi bruge en computer, så tager vi en bærbar PC'er med. Vi vender den, så vi har den samme tilgang til det, så der ikke er noget mystik omkring mødet. Den 23. maj, som vi netop er passeret, var jo etårsdagen for åbningen af vores café hernede i Grøngade, hvor vi jo har været igennem den tumult, der var med at få lavet vores gågade om osv. Men nu kan vi virkelig høste frugten. Vi har vores café, hvor folk kan komme ind fra gaden, købe sig en kop kaffe og en kage, og gå igen, og så har de været på café. De betaler det, det koster. Det er jo prisen, som de øvrige caféer i byen. Vi er ikke prisførende, vi er heller ikke prissænkende på det her. Der er vi en del af det billede. Det, der ikke skal være nogen tvivl om, vi vil med det her, det er selvfølgelig, at når folk mærker den her gode stemning, uhøjtidelige stemning, jamen så siger de, hov, kan vi også blive bankkunder her? Det, vi står i lige her, det er jo selve cafémiljøet. Og det bruger vi jo på den vis, at når kunderne kommer ind, så kan de sætte sig her og købe en kop kaffe og nyde den, som det nu engang er. Det er også det samme område, vi holder de lettere ekspeditioner i, hvor vi kan have de små møder, og vi skal lige have lavet bestilt et dankort eller nogle andre ting. Førhen, der åbnede man jo sin bank, når klokken var 9.30, og man lukkede den kl. 16, og så kunne man gå hjem. Nu er det sådan, at vores åbningstider har vi jo lige præcis i City valgt at sige, at vi åbner kl. 10, har åbent hver dag til kl. 18, dog 16 om fredagen, og så har vi åbent lørdag formiddag fra 9.30 til 13. Det vil sige, at vi har lagt os op af de tider, som detailhandlerne kender. Måden vi bruger det her på, udover at vi driver det, har kunderne siden her, så kan vi også bruge det til arrangementer, aftenarrangementer. Og når vi kigger ud over miljøet her, så kan vi sætte bordene sammen, så vi kan dække op til ca. 100 gæster. Og så kan vi holde vores aftenseancer her, hvor vi har indlæg for forskellige gæstetalere. Vi kan selv have nogle ting her. Og det er meget, meget brugt. Det er sådan, at vi har 1-3 arrangementer om ugen, når det går rigtig stærkt. Og det vil sige, at vi holder selvfølgelig lige sommerferien fra og selve juleferien, men ellers er det her et miljø, som bruges kontinuerligt. I aftes eksempelvis havde vi 66 gæster, som hørte noget omkring familie og arveret sammen med nogle af byens advokater. Meget, meget spændende og givende møde for alle parter. Så det bruges meget aktivt i miljøet her. Vores métier er ikke at drive café. Vores métier, det er at drive bank. Vi har nogle aktionærer, vi skal tilgodese og sørge for, at vi får givet et godt afkast. Det kan alle vores aktionærer vist også nikke genkendende til. Og det tror jeg også, vores overskud sidste år, og ikke mindre her i sidste kvartal, viser, at det har vi opnået. Så der tror jeg, at der er en god harmoni mellem det, vi er sat i vej for, at vi skal drive bank med et godt overskud. Men vi kan gøre det på en måde, hvor der er en ligeværdighed, som er meget, meget stor. Vaksbank, i stedet for Vitaen. Fandt du ud af, om de håb skulle have de penge der eller hvad? Jeg tror, der er 12 banker i Næstved lige for øjeblikket. Og lur mig, der kommer nok flere til. Og det er selvfølgelig i erkendelse af, at Næstved er under en stor udvikling. Og vi kan jo se, at det, der sker med kommunesammenlægninger, gør, at der er i hvert fald en stor tilgang af borgere til Næstved. Og det gør, at der er også plads til flere banker. Så jeg tror, der skal nok blive lidt til os alle sammen. Og så er det jo med at drive sin bank på den måde, som vi vil stå for, eller hvad især vil stå for. Og der vil vi sige, der fortsætter vi den vej, vi kører på her. Det har vi meget, meget held med. Op langs siden her, der vil se, at der er en del rådgiverpladser. Og det er de rådgiver, som træder frem og stiller sig, sætter sig ved bordene med kunderne og tager deres bærbare PC'er med, således at vi har den her ligeværdige tilgang. Når vi så kommer til de sager, hvor der for eksempel er bolig, pension, de lidt tungere og mere komplekse sager, så har vi et miljø, hvor diskretionen virkelig kommer i højsædet, hvor vi har nogle hjørner, hvor der er meget mere fred.
Og der ynder vi jo, se om vi kan få folk med over, men vi mærker, at de vil gerne sidde i cafémiljøet. Men vi gør altså et stykke arbejde for at få den her diskussion opretholdt så meget vi kan. Endelig så kan vi også gå videre, så vi kan gå ned og se ned i vores mødelokaler, hvor den samme diskussion, og måske endda endnu mere, kan komme til sin ret. Vi kan få lukket døren, og vi kan sidde i fred og ro med vores kunder der. Nu har vi jo fået et koncept, som siger, eller har givet os den her popularitet, som det har. Og vi siger, at det vil være synd, det kun er Næstved og Sydsjælland, der skal have glæde af det. Så derfor arbejder vi os uden for området. Det har vi i øvrigt gjort over de sidste år på erhvervssiden meget. Det er sådan, så en langt, ikke langt den største, men en meget stor del af vores engagement på erhvervssiden, det foregår uden for Næstved. Så vi er godt kendt i erhvervskredse. Og det kunne vi så godt tænke os, at vi også bliver på privatkundekredsen. Så derfor er det helt rigtigt, at vi bevæger os uden for Næstved. Og hvem ved, det kommer måske også uden for Sjælland. Lad os se, hvad der sker. Når vi siger, at vi er nået dertil, hvor vi er nu, og hvor vi har været præget af en meget stor innovativ proces, hvor vi har en direktion og en bestyrelse, som har viljen til at være innovativ og fremsynet, så har jeg troen på, at så længe at man har en sammensætning, som har det mod, så hvis der er nogle banker, der kommer til at plagiere det her, eller efterligne det på en eller anden vis, så tror jeg, at vi har så en innovativ bestyrelse og direktion, som gør, at så kommer der et tiltag mere. Der tror jeg, at vi er at det der skridt længere fremme end de traditionelle banker i dag. Så det er jeg ikke nervøs for. Vi har jo hele tiden, og noget vi drøfter løbende, og siger, skal der ske nogle justeringer? Er der noget, vi skal have lavet mere? En ting er i hvert fald sikkert, at selve ideen med at drive banken ud fra den uretidelige måde, og ud fra café-tilgangen, som det er nu, det er det, der vil blive gennemsyret i alle vores afdelinger og caféer rundt omkring. Og så går de som regel over og siger. Omkring det at stå i caféen, Hvis vi går og tror, at det er let for kunderne og dejligt for kunderne, så er det nøjagtigt den samme situation, vi står i som medarbejdere. Det at kan tage den her uhøjtidelige vinkel på dagen, det gør det hele meget mere frit. Du har nogle rammer, der er meget mere spændende. De er også bredere, og vi har lært at skulle agere i dem. Selvfølgelig har vi det, men det er en nydelse. Der er en anden tilgang til det. Fordi kunderne har også bedre tid, når de kommer. Det har de jo.